Ja, er det Charlie? Ja, det er den mand, de hjælper. Åh, hej El, hvor er det længe siden, mand. Godt, du ringer. Campingtur. Nej, jeg gider ikke ud at campe. Jo. Hvad skal vi dog det for? Campe. Det, vi kan blive indenfor i varmen, vi kan game og sådan noget. Du har lovet det. Hvad mener du med, jeg har lovet det? Det har jeg sgu da ikke. Jeg har sørget for Pepsi Max til os. Okay, det kan jeg godt se. Yes. Yes, first. Vi skal på campingtur. Jubi! Så lad os gøre det, mand. Ja, ja. Oh, jeg råbede på, jeg blev smidt på en forkert bil. Du skal skynde dig over, det gør du. Ah, hvor er det tavligt. Min snemand, han sidder halvt ud af vognen. Det er da, fordi du tager det forkerte sæde. Du kan ikke have en snemand med ud i skoven, den smelter alligevel. Hallo, har du aldrig set Frozen? Det er ligesom med Olaf. Jeg tror altså ikke, der. Der er også en, der har en slæde med. Monty Marlon har en slæde med. Det er lidt mærkeligt. Du kan ikke bare... Der er julemanden! Prøv at se, han står der. Det er mega godt lavet, det der. Ja, der er nogen af os, der går totalt jule. Prøv at se, julemand og med snemand. Og så er der kommet lige en lille julesvitter på her. Jeg er totalt familiefar julemand. Jeg er sådan en spark kunne se ud. Vi er samlet her ved bålet i dag. I skal ikke tage en bål. Der er nogen af os, der er snemand med. Ingen bål. Det er selvfølgelig rigtigt. Det er selvfølgelig rigtigt, hvad venter vi på? Det er net, før I ved af det. Hvad snakker du om? Det her, det er det allerførste campingspil. Jeg kan faktisk godt huske det. Så man har taget på campingtur herude. Vi skal sikkert ud og finde noget brænde. Jeg ved ikke, skal vi noget? Har den sagt, vi skulle noget? Jeg beskytter min snemand, Kampkin. Har du set? Jeg beskytter min snemand. Har du også en paraply med? Ja, åbenbart. Hvor kom den fra? Det var nede ved hotbar. Det må være det. Jeg ved ikke, om det er noget, jeg har købt dengang. Ja, så har du købt en paraply dengang? Det tror jeg. Det begynder at regne helt sikkert. Så det skal ikke gå ud over snemand. Men du holder den jo kun over mig. Du holder den ikke over din snemand. Åh nej! Din snemand kommer til at smelte i syreregn. Ej! Stakkes Olaf! Det er 100% seriøst. Men har du lagt mærke til, at alle dem, som er inde på den her server lige nu, det er Comkine og Elgefans, som formentlig har joinet vores Discords, eller også, så følger de vores profiler inde på Roblox. Hallo venner, har I ikke fjernundervisning i dag, eller hvad? Jeg skal ikke være i skole. Skal det. Altså, den her video, den kommer først ud mellem jul og nytår, eller tror jeg. Altså, jeg tror ikke, de er i skole. I er juleferie, ikke også? Like videoen, hvis det er juleferie. Det er meget like videoen, hvis det er juleferie. Okay, solen er ved at gå ned nu. Der er noget, der stikker op af jorden. Det bliver sikkert giftigt senere. Vi er nødt til at huske, hvor alting er. Der er en grotte herovre. Der er en brønd. Der er en brønd. Gik jeg ikke ved siden af? Der er en brønd herovre. Åh, det er okay. Men lige herovre. Se paraplyen herovre. Oi. Lige til højre, kom kig. Ja, jeg kan godt se det. Der er en sø. Der er en rigtig fin sø. Nu kommer natten. 11 venner er på campingtur. Og nu blev det bull. Okay, det blev rigtig mørkt nu. Klokken, Kien. Vi har tændt bål. Okay. Jeg fortæller den første spøgelseshistorie. Der var engang en el, og hans bedste ven var en snemand. Så tog de på campingtur ud i skoven, og de hyggede sig, og de elskede at være sammen med hinanden. Og så var der en, der tændte et bål, og så var det som om snemanden kunne mærke noget løb ned over i hans kind. Og sagde, hvad er det, der løber, el? Og så kiggede el forfærdet på snemanden. Der var ved at smelte til... Okay, så kom der... Hvad så? Løb så! Jeg troede seriøst, det var dig, der lavede lydeffekter. Kadam! Nej. Yeah. Der er et monster. Hvorfor løber alle sammen efter mig? Hvad nu hvis monster... Er vi okay? Hvad er det for en? Hvad står der her? Odens camping trip gone wrong. Hvad snakker du? Hvor er du henne? Der står sådan en sædel her bag på et træ. Der står alle mulige med en familie og sådan noget. Hvad snakker du? Vi er alle sammen over i grotten, El. Hvor er du henne? Jeg er ude. Okay, det regner. Jeg har det er godt, jeg har paraply på. Hvad med din snemand? Din snemand spiller du. Vi er alle sammen inde i grotten. Okay, men mister liv og regn. Jamen. Det er derfor, jeg har min paraply med, så mister jeg ikke liv så hurtigt. Hvor er det genialt, du har den paraply. Jeg prøver lige at finde jer. Jeg kan ikke... Det er farligt derude, men min snemand smelter ikke, Kampkin. Den er oppe i det hjørnerne. Der. Arvej. Alle sammen, han må ikke komme ind. Ingen snemand er lavet. Din snemand har mundbind på. Den må gerne være... Ja, den har mundbind på. Du har ikke mundbind... Okay, din snemand må godt være her, men du må ikke være her. Du har da heller ikke mundbind på, Kampkin. Jamen, det er min grotte. Jeg arbejder her faktisk. Hvad skal vi herinde, her grotte ejer? Vi skal vente på, at det stopper med at regne. Okay, hvem var det, der gjorde noget der? Hørte du det der? Ja. Der var en, der stod en el i el derude et eller andet sted. Ja, den blev offeret til Satan, tror jeg. Til Satan? Wow, ja. Der var bare en, der var sulten, og så slagtede han en el. Ligesom vi har tænkt os at gøre om lidt. Jeg mener... Stop med det der! Jeg mener... Nej. Vi spiser snemand. Jeg mener... Nej. Godt, vi har en kage med. Jeg synes, det her blev meget hurtigt dystert. Giv lidt lift.
Jeg kan faktisk godt huske det. De har udviklet sig meget siden da, ikke også? Og i det tænker jeg kollapset. Camping-spil. Men det her, det var det allerførste camping-spil, der var. Det er ret sjovt. Okay, vi kan ikke alle sammen være i et telt, så vi er nødt til at tage hen til hulen i aften. Jeg føler godt, vi kan være i det ene telt her. Det må bare se. Ja, det så jeg også. Ja, de har jo slagtet næsten en el herovre. Hvad er det for noget? Har de slagtet en el? Hvor er det tarveligt, mand? Men hvem er ham her? Jeg er Park Ranger Daniel, elgedræberen Daniel. Der er en bjørn herude, som spiser elge. Det er jo et stort problem for alle elge, der bor herude. Sagde elgedræberen Daniel. Åh, den ikke er der! Wow! Det må man ikke, det der! Det er en bjørn. Bjørn må godt. De står der. De har blod på hænderne, det kan jeg se. Det er dem, der har gjort det der. Elg er gået en bjørnefæld! God nice! Jeg mente, det er et bjørnefæld, så vi. Nej. Se, der er også noget, man kan kravle op på her. Har du set det? Det er så godt, der bare stige. Altså, det her kan jeg ikke huske. Hvad er det her? Woo! Er det en gravsten der herovre? Lad mig lige prøve at se en gang. Er der en gravsten? Nej, det var ikke en gravsten. Det er bare en sten, tror jeg. Hvad er der herovre? Er der dynamit derinde? Er det hammer? Kan jeg få den? Ips. Nej, nu er det nat igen. Okay, jeg skal til grotten. Hvor var det grotten var henne? Herovre. Okay, okay. Hvor? Jamen, jeg er næsten over nu. Jamen, det er da bare fint. Ips. Vi besluttede os for at være i hulen i aften. For der var ikke nok plads i teltene, hvis alle skulle ligge på langs. Åh, hvad skal der ske, altså? Jeg synes, de snemand ser lidt smeltet ud for neden. Er det bare mig? Prøv at se, hvad jeg har med, jeg kan kigge. Prøv at se den her. Ved du, hvad det er? Hvad er det? Et medkit. Et medkit? Psst, det er ikke Call of Duty, det her. Altså, sig det. Det. Du kommer til at fortryde det ord der. Du kommer til at dø, når du skal ud og regne lidt, mand. Jeg skal da ikke ud og regne lige om lidt. Vi skal da hente en piknikkurv, det står der lige der. Jeg skal have en piknikkurv, der handler. Der er vores kage, jo. Okay, vi er nødt til at sende nogen derover. Alien, jeg stemmer for Alien. Hvad? Julemanden er afsted, han gør det. Han er på vej. Nå, jeg gør det. Okay, jeg stemmer på El. Jamen, så tager jeg mig lige et medkit imens. Det var dejligt. Du kan også lige give mig noget medkit. Jeg har også fået noget regn på mig. Du kan da hente mig bare byen. Nej, det er Julemanden, der henter det. Jeg henter det. Nej, vent. Kom tilbage. Kom tilbage. Der er også fælde. der er et fælde! Nej. Jeg er gået i en børnefælde. Vi har hentet det nu sammen i fællesskab. Jeg hjælp. thank god. Så er der sandwiches. Sandwiches giver mere liv, ikke også? Det er vi enige om. Nam. Nam. Jeg vil også have et medkit. Tror du ikke, den er forgiftet? Prøv at se, det ligner... Det er jo... Der er oliven i! Oliven! Jeg det er jo ingen gift, det her! Nam. Nam. Der er jo ingen, der nogensinde har sagt nam til en oliven sandwich. Nej, det er der ikke. Har vi snart spist den, eller? Dejligt. Okay. Nej. En af sandwichesnerne var forgiftet. Men hvem kan det være? Okay. Er det julemanden? Det er Villas! Villas-dok, nej! Villas. Ikke Villas-dok! Alle andre end Villas-dok! Hvorfor var det ikke Alien? Du skal ikke... Der er ingen, der skal dø af den der olivenforgiftning der. Villas-dok, jeg sagde, du ikke skulle spise den. Jeg sagde det højt tydeligt. Jeg skrev det i chatten, alle så det. Og alligevel så sagde du, jeg spiser den alligevel. Jeg tror ikke, mine er forgiftet. Det var den, Villas-dok. Hej her, snemand. Hvor du sød og har taget din el med i dag, hva'? Kan du pære... hvad sker der der? Det er snemanden, kom King. Jeg tror, det er snemanden. Kom, vi kan komme ud heroppe i toppen. Se... Okay. Nej, det kan man ikke. Der er sådan nogle revner igennem sten her. Jeg tænker, vi kan smelte snemanden igennem, og så kan den samle sig selv på den anden side. De andre, de er gået, kom King. Okay, så vi skal den her vej. Det er så fint. Hvem går først her, El? Jeg tager den her. Okay, det gik. Hvis jeg dør nu, ikke også? Du skal tage min vej. Det er en god vej. Den anden vej, det er lige ned i nogle pigge, du. Den anden vej er skraldvejen. Er der ikke noget med... Er det bare mig, der... Er der ikke glupske bjørne herinde? Er der rotter eller hamster eller sådan noget? Det kan godt være, der er en bjørn. En elgeædende bjørn. Oi! Okay! Der er bjørnehanden. Okay, jeg vidste ikke. Jeg havde faktisk glemt, der var bjørnehanden. Er det noget nyt? Eller har der helt... Oi! Det har der været hele tiden. Okay, vi skal lige passe på det. Der er bjørn der! Bjørn igen! Oh my god, det gør en alder, det her. Bjørn igen! De er nye, de her bjørne, er det ikke? Nej, de er ej. De er der har været der før. Jeg gjorde det. Heldigvis gjorde det. Jeg klarede det også. Jeg kan altså ikke huske, der var bjørn hernede. Det var der altså. Der lå en arm der.
Har der været bjørn hernede hele tiden, hvad snakker du om? Ja, der det er da nyt. Nej, det er der ej. Det er da nyt, mand. Nej, det er overhovedet ikke nyt. Det kan godt være, at de gjort mere aggressive, bare for at få flere Robux. Det skal jeg ikke kunne se. Mere aggressive, der vælter bare bjørn rundt dernede. Har alle gjort det? Okay. Vi skal bare overleve en nat mere. Men jeg er lidt forvirret, fordi den første nat, der var der et monster. Mm. Så kom der syreregn. Og så kom der bjørne. Jeg føler, der mangler lidt en rød tråd. Men, altså, medmindre det monster, der gør det hele. Det er, altså, du tænker for meget over det. Der er et monster. Det kan alt muligt, det monster. Hvad kan det? Noget med bjørn og noget med at fælde og sådan noget. Det lyder alligevel voldsomt. Der er også den her brønd herovre. Vi har slet ikke brugt den her brønd. Ja, der er flere fælder over det hele nu. Det er rigtigt. Der er flere børnefælder. Kan man egentlig gå i dem? Jeg prøver lige at teste. Okay, jeg kan godt gå i dem. Snemanden kan altså ikke gå i den. Jeg har også gået i en børnefælde før. Lyser du med din røde tud? Hvor fint det er også. Kom, Kane. Stopper du, mand. Det var sjovt. Du er en el, jo. Burde du ikke være på arbejde lige nu og køre julemanden rundt og levere gaver og sådan noget? Eller bare mig? Hallo? Nu stopper du, mand. Like en video, hvis du også synes, alien burde være på arbejde lige nu. Hvad er det for nogle blodspor herovre? Har du set dem? Jeg siger bare, hvis ikke du har fået det, du ønsker dig i julegave, så er det aliens skyld. Ja, hvad er det for noget blodspor? Det var herovre, du gik i fælden, kom Kane. Prøv at se. Der er mit ben, jo. Du kunne da bare sagt, du manglede fod, jo. Der er mit ben, jo, fra tidligere. Det passer helt perfekt til. Ja. Det er perfekt. Okay, nu kommer natten. Hvad? Det er en, der bliver fundet dit ben, altså. Okay. Jeg lyser. Kom, vi skal også smelte snemanden herovre. Jeg er tørstig. Det eneste vand, vi har, det er din snemand. Du skal ikke røre min snemand. Ja. Oi. Det lød som en bjørn, det der. Oi. Din snemand kan ikke se noget. Den er sådan helt. Hey, jeg kan ikke se noget. Flyt dig lige, kom din. Du står på min næse. Sådan taler min snemand slet ikke. Den taler sådan. Olof, og du står på min næse. Nå, han taler min snemand overhovedet ikke. Jo, når jeg står på den næske, lige når jeg flytter, så er sådan en. Okay, du skal ikke stå på min næse, mand. Så taler jeg ikke mærkeligt. Hvad nu? Der er nogen, der er blevet kidnappet. Itachi er blevet kidnappet. Hvem har taget Itachi med? Hvem er Itachi? Jeg føler godt, vi kan undvære Itachi, det vil bare sige. Det tror jeg også. Hvor er den der brønd henne? Jeg går lige ud og kigger lidt. Måske finder jeg en brønd. Hvis ikke, så kan jeg sige, at jeg har prøvet. Hvor er brønden henne? Han har røget brønd, mand. Der er et lille hus herovre. Det med hammeren i. Jeg har fundet brønden herovre. Nej, hvor fint. Du fandt selvfølgelig brønden. Camping trip gone wrong. Der er ikke nogen Itachi nede i den brønd, der jeg siger det bare. Det er morderen Zack Nolan, der gør det. Var han nede i brønden? Jeg føler, han er i brønden. Der var slet ikke nogen i brønden. Hvad med jeg hulen? Siger det, der var ikke nogen i brønden. Har vi prøvet hulen? Den er jo lukket, jo. Vi finder ham aldrig. Nej, nu begynder der at regne. Hvis jeg dør nu, ikke også? Mads, du kunne jo bare komme forberedt. Jeg havde søget en paraply med hjemme mig. Der var en, der døde der. Jeg skal i hvert fald herind. Okay. Jeg er stadig i live, stod der med blod på tabagvæggen i teltet. Jamen, det er jo bare skønt. Hvordan? Sådan. Så hvem er det, der stadig er i live? Er det Itachi? Fordi det er da meget godt. Det er da meget det er da meget rart, han lige har givet melding. Nej, jeg kan se Itachi, han er ikke på serveren mere. Han er død simpelthen, så behøver vi ikke lede efter ham. Han er død? Jeg troede, vi skulle redde ham. Han er bare han er logget ud. Jeg bliver reddet af Alien Gaming og Konkin Gaming. Og så bliver han ikke reddet af nogen af os. Man skal lade være med at blive fanget af et monster, når man er på skovtur med os, eller hyttetur med os. Altså. Jeg føler lidt, vi mangler sådan en picnic basket igen. Gør vi ikke? Jo. Har du stadig mad? Seriøst? Du æder hele tiden, mand. Hvad skal der høre? Er noget galt med skoven, Konkin? Vi skal... Okay! Oi. Hvor er det, vi kommer til higher ground? Det kan jeg ikke huske. Det kan jeg heller ikke huske. Crap! Jeg dør... Det er herovre. Yes! Mit hoved faldt af! Det er fint nok. Hvad skal du bruge dit hoved til? Jeg har gjort det. Hvad sker der, mand? Du skal ikke bruge dit hoved til noget. Jeg klarer det også. Sådan. Ingen tvivl. Olaf er her også. Sådan. Ja. Hvordan kommer man over på den anden? Det ved jeg selv ikke. Du skal bare hoppe. Okay, prøv lige at hoppe derovre. En, to, tre. Yeah! Okay, der var det er slet ikke en væske, det der. Jeg tyrer din snemand derovre. Det kan vi godt. Oj! Det var godt, du kom der. Hans ben! Men nu kommer han over. Hvad er det for noget, det der? Hvorfor gør det der? Det ved jeg da ikke. Det kan da være, jeg kommer over for at tage dit ben nu. Jeg troede, det var dit ben, vi manglede. Tænk det. Jeg kan da finde sit eget ben, mand.
Åh, oh, han hader solen. Han er en vampyr. Åh. Oh. Er det dig, Zack Nolan? Du fortjener det. Du angreb os. Du forgifter os. Du kidnappede og dræbte en af os. Og alle de andre døde til bjørne. I forstår ikke. Jeg prøvede bare at hjælpe jer. Det er fordi, jeg er blevet sindssyg, og jeg vil bare ikke have, at der var andre, der blev slået ihjel herude i min skov. Det er ikke en fantastisk julefortælling. Det er da en smuk historie. Jeg hørte ikke rigtig efter, men den er rigtig smuk, tror jeg. Det er ikke mig, der har forgiftet nogen, sagde han. Jeg har forgiftet dem! Jeg er blevet framed, det er min snemand! Det er alien, der er morderen, jeg vidste! Det var snemanden, han har framed mig! Ej, så dræbte du mig! Jeg fik en kniv! Gratis kniv, Kapkane! Alle sammen! Like videoen, hvis I havde gættet, alien var morderen fra starten af! Camping 2, sammen med Daniel. Hvad? Daniel? Der er der to Daniel. Kan du nu Daniel, eller er vi nu til den igen? Er vi nu, jeg bliver kaldt Daniel igen? Hvad er det? Hvad er det, har du taget shorts på igen ude i skoven her? Det er minusgrader. Hvad siger du, Charlie? Jeg har lange bukser, og jeg har handsker på. Og du har taget shorts på, og sådan en tanktop-lignende ting. Ja, men hvad du ikke kan se, og hvad Roblox ikke rigtig viser, det er, hvor behåret en el rigtig er. Så jeg har en naturlig sådan varmeinsulation i den her. Jeg ved, dine ben er glatte som ål. Jamen, de er varme som ål også, så stegte ål, vil jeg mærke. Okay, så det du siger, vi er på campingtur her. Men vi bliver ikke her. Vi går direkte videre til næste ting. Det her, det var jo det, der kom efter den gigantiske succes. Godt sagt, Kim Kien. Camping 1, som vi spillede sidst. Vi har allerede spillet den. Så der er ikke noget af det her, der er nyt. Vi ved præcis, hvordan man... Jeg har glemt alt. Jeg kan ikke huske noget af det her overhovedet. Jeg var bare forundret over, at jeg ikke kunne hoppe i vandet. Det synes jeg er rimelig utroligt. Halvdelen af jer skal sove her. Jeg har allerede valgt. Hvad skal den anden halvdel? Oh my god, der er noget galt med den her køjeseng. Må se? Prøv at se, der spiser du Pinky King! Du kan ikke længe der. Det var en halv Captain Morgan, altså. Holy moly, man. Må se! Jeg kommer op i... Jeg vil også være med. Han vil vise os, hvor toilettet er. Det er altså vigtigt, at vi ved, toilettet er, fordi når jeg vågner en af, der skal lave pølser, så skal jeg vide præcis, hvor jeg skal gøre det henne. Men ikke bare en skovl, du skal have, og så lige en rulle toiletpapir? Jeg har ikke en el. Jeg kan ikke bare lave pølser ude i haven, som du gør. Hvad er det? Det her, det er badeværelset. Sagde sej Daniel. Det ser meget mistænksomt ud, det her. Mistænkeligt. Mistænksomt er noget, man kan være. Ikke en ting kan være. Det er lige præcis det, jeg siger, det er. Prøv at se, det var mistænksomt, det der. Det er mistænkeligt. Hvad skete der nu? Døde jeg? Oh. Jeg døde? Jeg var også død. Hvordan døde vi? Det ved jeg ikke. Det der med at mistænksomt lidt. Det er. Hvad skete der? Jeg er tilbage i lobbyen. Og døde du seriøst? Der var bare et billede af, at vi døde. Jeg døde seriøst. Ej, nu stopper du, man. Du kan ikke være død allerede. Jeg gjorde ikke noget. Lyset slukkede. Boop, så var jeg kom King Gaming bare død, åbenbart. Jeg skider med mig ikke ind på det der badeværelse igen. Jeg laver pølser i skoven den gang. Men det, jeg siger, en skovl, og så lige om bag træ med en rulle toiletpapir, det er meget mere dig. Altså, jeg bruger ikke engang en skovl. Jeg laver bare pølser, og så skal du passe på, hvor du går. Okay. Jeg har jo nogensinde set en bjørn grave sin pølser ned. Nej, det laver bare en pølse, og så må alle de andre bare gå udenom hans pølser, ikke også? I øvrigt, hvis du synes, det var uretfærdigt, at Kumkin døde, ikke også, så synes jeg, du lige skal hoppe ned, og så skal du smadre den der subscribe-knap. Bare give den en ordning på Sinkadusen, ikke også? Så kan det være, at vi også spiller Camping 3, hva? Det kræver nok, at du lige viser, at den her video er mega fed. Men det ved du slet ikke endnu, men hvis du synes, det er fed, så må du gerne lige trykke på like-knap dernede, så bliver vi glade. Den her gang, så lover jeg, at det ikke bliver mig, der dør, men hvis der er nogen, der skal dø, så bliver det Alien, der dør. Hey, det skal vi da overhovedet ikke være mig, der dør. Det er i hvert fald ikke min tur til at dø igen. Det kan ikke... Men du er god til det jo. Det kan ikke passe, man bare logger ind i spil. Ej, det er da hyggeligt, at spille det spil. Bups, så er man bare død. Men altså, der stod, at Kumkin han snublede og slog hovedet på toiletkummen. Det stod der i chatten. Det gjorde jeg ikke. Det her spejl er altså mega beskidt. Det er jo også... Det er dirty. Det er jo sådan en badebærs midt ud af ingenting, altså. Okay, så der slår vi af. Jeg døde ikke den her gang, hva'? Jeg døde ikke den her gang! Der er et billede af, at vi alle sammen er døde. Og så var det så døde, at du døde for real, simpelthen. Der var en, der døde her. Der var en, der hang på væggen lige der, jo. Det er mærkeligt. Er der lige en af os, der er død? Det kan da godt være, jeg ved det ikke. Hvorfor er der ikke nogen, der er bekymret? Der var lige en af os, der er død. Vi ved det ikke endnu. Altså, jeg ved, at man kan dø rigtigt der. Det er ikke bare noget, spillet siger. Der var en, der døde.
Kom, Kine, jeg har fundet toilettet herovre. Der er toilethullet. Det er det, man kalder for en latrine. Der er det er toilethullet. Der er kæmpe toilethullet herovre. Vi skal ikke derovre nu, vel? Se, det er pølsehullet, der er den vej. Nå, ja, pølsehullet, ja. Okay, pølsehullet. Der kan man lave pøller. Vi kan ikke komme hen til pølsehullet. Du kan ikke. Hvis du skal lave pølser, så må du vente. Ikke også? Nu er det også ved at blive sent. Lad os stille os op i to forskellige grupper. Så Daniel, han bliver sammen med gruppen, der skal sove hen i hytten. Og så er der nogle andre, der bare kan sove på må og få ude på toilettet, eller hvad? Ja, eller ved pølehullet. Der kan man også sove, jo. Jeg skal da sove i hytten. Jeg skal da ikke sove i noget telt, altså. Det må da finde ud af, om du har fået et spot derinde. Det er da ikke sikkert. Jeg fik et spot ved teltet! Åh, nej. Der er lige en lygte der. Jeg har fået en lygte. Jeg skal da også have en lygte. Hvor har du lygten fra, altså? Men det var der ved min køjeseng. Jeg har et bål. Vi har ikke nogen skumfiduser. Nej. Ham der Daniel der, han skal ud og hælde kødsauce for gryde 2. Jeg har bare sat mig ned, og nu ligner en, der bare tænkt mig at prøve at kramme hende, der står foran mig helt vildt. Jeg sidder bare klar til at kramme hende. Kom her! Lad mig kramme dig! Jeg sætter mig et andet sted. Sådan. Nu krammer jeg bare bålet i stedet for. Du dør bare igen. Lad være med det, kom Kim. Jeg kommer ikke til at dø. Den her gang, så owner jeg den. Øj! Morder! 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 Mega morder lige på mig! Hvorfor mig? Han skyder løs, du! Er du død igen? Nej! Men jeg skal da... Han står bare og tømmer bønner i os op. Han står på teltet. Kom herover. Ham der guiden, Daniel, han er også, gået. Mand. Er Daniel gået? Ja, han skyder noget pølser. Stil lige! Kom her! Kom her! Kom ikke her! Ikke mand! Hvorfor? Du skal ikke prøve at hoppe over hegnet. Du kan ikke hoppe over hegnet. Kom indenfor. Jeg redder hende. Kom her. Kom nu her. Bare luk døren. Bare kom ind og luk døren. Jeg har lys. Jeg har lys. Okay, der er lukket. Nej! Okay. Hvad er det? Hallo? Jeg har lys. Du kan ikke slå mig ihjel, når jeg har lyset. Hvem lukkede dig? Jeg skal eddermame med continue. Det kan jeg da gå over for. Jamen, jeg continued også før, men jeg endte stadig op i en. Rip Robux. Hvad sker? Jeg har mistet min lygte. Jeg prøvede at redde hende der, Stilika, og hun er død nu jo. Okay, så Daniel sagde, at han skulle bruge badeværelset. Og så kom der en psykopat over ved jer lige 5 minutter efter. Så kom der en eller anden tosse, der bare gik fuldstændig bananser, mand. Og dræbte alle mine venner. Ja, inklusive os. Nej, du er stadig live, jo. Ja, men hvorfor jeg bruger snydekoder? Må vi starte komme ud af fra pølleteltet? Eller fra pølleteltet? Ja, der er ikke nogen, der skal lave pølser herinde. Lad os lige alle sammen blive enige om, at det herinde, det er et sted, man ikke laver pølser, ikke også? Hvilket hjørne er tishjørnet? Man er nødt til at vælge et hjørne, hvor man tisser. Daniel er kommet tilbage nu. Daniel, var det godt at lave pølser? Vi blev angrebet af i vores telt, og så løb vi herhen. Der er altså en morder derude, sagde Comkeen Gaming intenst. Du skal ikke være fjollet. I prøver bare at komme af bange. Vi er de eneste, der er herude, og vi er jo ikke nogen mordere. I skal bare bruge noget søvn. Godnat! Jeg skal ikke... Ja, kan du sove nu, El? Jeg prøver at stå upassende tæt for at få sandheden frem. For sandheden frem? Han skal fortælle mig, hvad der skete. Ved du hvad, jeg synes ham der Daniel der, ikke også? Han tager det her meget useriøst. Jeg prøver at se, vil du ikke fortælle mig sandheden lige nu? Prøv at se, hvor tæt jeg står. Jo, du er meget stort hoved. Meget, meget stort hoved. Men vi er enige om, at over halvdelen af os allerede døde, ikke også? Ja, vi mangler da lige pludselig nogle kampister, det er helt sikkert. Vi kan da ikke bare tage på vandretur. Han vil gerne have, at vi skal på vandretur nu. Folk er jo ligesom døde til højre og venstre her. Det er smart, det der. Lige snart vi kommer hen til pølehullet, så skubber han de resterende i, du. Og ved du, hvad det værste er ved det? Hvad er det? Der er mega mange pølser nede på bunden. Det kan være, det tager af for faldet. Ja, du lander blødt, men du lander ulækkert. Jamen, hellere blødt end dødt. Det er dit... Hvad er det herovre? Der er en gratis... Der var en pølse herovre! Giv mig har du pølsen. Taget pølsen? Han tog pølsen. Hader ham. Jeg håber, han kløjs i den, du. Vi skubber ham ned i hullet. Ja, han er sikkert allergisk, tror du ikke? Er vi sikre på, at vi skal herover, fordi... Okay! Daniel går ikke med. Okay, våd hel. Det lugter altså ikke. Okay, våd hel. Døde du? Døde du af en helt simpel, nem oppi? Jeg døde måske 5-6 gange. Det er fordi, der er glat. Hvor er du henne nu? Er du stadig med? Men jeg står ved Daniel nu. Jeg ved ikke, om jeg skal have forbi dem der igen. Skal de prøve? Jamen, tror, vi er gået videre fra Daniel. Okay. Jeg kan overhovedet ikke huske det her i gaming-spillet. Men han har gjort det nu. Han har gjort det nu. Og det er derovre, ja. Prøv at se. Jeg skal bare udenom alt vandet, ikke altså? Det er jo det. Kom, jeg har gjort det. Før, jeg fik en belønning. Hvad fik du?
Jeg har fået sådan noget. Og jo, alle har fået den. Jeg har ikke fået noget. Det er fordi, du ikke har gjort det nu. Nej, men jeg er på vej nu. Jeg er på vej nu. I løber jo væk, altså. Lige snart jeg lige tager... Hey, der er der. Stop der, lige der. Du må ikke komme... Nej, stop! Du må ikke komme med. Jeg sagde, du ikke måtte komme med. Siger bare, thumbnailen, det bliver dig, der sidder ude i skoven og prøver at lave pølser. Og titlen hedder, Alien skal lave pølser. det regner. Hey, er det syreregn, det der? Det er ondt lyn med syreregn, det der. Tag blå telt. Altid blå telt. Aldrig grønt telt. Tag blå telt. Daniel går også ind i det her telt, så ved man, det er det rigtige telt. Men, nej, det grønne telt. Du er jo inde med morderen lige nu. Det grønne telt kollapser mega meget lige om lidt. Det er jeg sikker på. Daniel, jeg siger bare, at lige om lidt, så hiver Daniel en eller anden gun frem, og så er det bare værst for jer. Man skal aldrig stole på en, der hedder Daniel. Hvad? Du ser lidt død ud derovre. Du ser meget død ud derovre. Der er ikke noget, jeg er bange for. Jo, du ser død ud. Jeg kigger lidt på ham, men han står altså stadig og smiler. Har fint. Ja, jamen han smiler, fordi han ved, at du bliver hans offer nummer... Nej, nu kommer Daniel igen. Ja, nu går han ud efter dig! Kom væk! Nej, bålet er gået ud. Hvad skal vi dog gøre med det, sagde Daniel? Seriøst, det lignede seriøst, at han skulle tage en eller anden kæmpe kniv frem lige, da du gik ud der. Det lignede det altså. Han er altså friendly, ikke også? Vi skal ud og finde noget at brænde. Vi vil få gang i bålet. Vi skal samle wood. Jeg har en wood herovre. Der står der løber mordervand væk herfra. Der er fælderhoved. Ja, der er fælder. Jeg troede, det var en valgplakat eller sådan noget. Jeg gik også hen til den for at se, hvad det der? Og så skød den mig bare lige benet. Jeg er sådan en pil sted ud af benet nu. Jeg er den eneste, der har fundet noget wood indtil videre. Det ved du godt, ikke? Du stjæler dem for os andre. Der er en fælde der. Kom, Gini, jeg har lige reddet dit liv. I går. Altså, jeg siger bare, den her vej, som jeg går lige nu, det er der, har morderen gik hen. Jeg har fundet 4 wood nu. Jeg har fundet en sidste, og det er den, der tæller. Det er ikke den, der tæller. Godt arbejde alle sammen. Kom tilbage til teltene. Sidste mand tilbage til teltene bliver spist af morderen. Jeg er lige gået over til et andet sted. Du skal gå tilbage til teltet. Der er gang i bålet nu. Nå, for filen er også. Det er også noget andet. Vi spiser s'mores. Hvad de hedder? Jeg blev tilbrudt. Typisk helt ind at dø. Godt arbejde alle sammen. Nu må jeg bare lige undskylde mig, fordi jeg glemte noget over ved hytten, sagde Daniel, mens han grinede og gik væk. Aldrig stole på en, der hedder Daniel. Hallo? Stop med det der. Hvor lang tid kan jeg blive ved med at spise den her? Og vi får ikke engang noget liv ud af det. Hvad sker der, mand? Det spilder altid at spise den der. Altid tage det blå telt. Hvis du er i tvivl om, hvad for telt du skal tage, så er det altid det blå. Jeg tager det grønne telt. Du skal ikke tage det grønne telt! Jeg tager det grønne telt! Det grønne telt er skraldteltet. Du ved altid, alle kommer over det fede telt. Det grønne telt er naturteltet. Det er naturligt kamufleret. De kan ikke se det her telt. Alle er over det fede telt nu. Det er kun alien der. Og der er en walkie-talkie! Dips! Eller er det en bombe? Kan du høre det der? Jeg kan godt høre det. Jeg skal lige gå over det blå telt. Hvad laver du? Gå ud af mit telt! Find dit eget telt! Det er en bombe! Løb! Du har forsøgt at springe mit naturtelt i luften, jo! Hvad sker der lige nu? Øj! Hvad sker der, mand? Bliv ind i det blå telt! Det tror jeg da nok! Altid bliv ind i det blå telt! Hvem er det der? Okay, skyder de også nu, eller hvad? Nej, der kommer bare flere af de der bomber der. Og slap dig off med de bomber der! Hvordan vi gjort det? Jeg har næsten ikke mere liv tilbage! Nej, det er ikke mig. Det kommer til at koste Robux, det her, tror jeg. Hvem? Der er døde en, jo! Goddammit. Det er sådan nogle fjerneaktiverede miner, eller en eller anden, der har aktiveret. De har været gravet ned der i mega lang tid, jo. De har viskeligt kommet. Man. Hvad vil du kramme, eller? Det er fuldmånen! Hæ? Okay, jeg kiggede op, og så står der bare lige. nu kommer Daniel. Daniel! Hvad er det, du har der, hva'? Thank God, man. Okay, jeg er færdig med at lave pølser nu. Er I okay, alle sammen? Ja, du har to tilbage, altså. Vi er ikke okay. Men der var nogen, der prøvede at sprænge det hele luften, og Ellen prøver hele tiden at kramme mig nu. Få dem til at slippe mig. Se, vi deler. Vi deler en kokain. Jeg skal ikke have din. Jeg skal spise dit egen. Vent, der er nogen i det blå telt. Altså med i det grønne telt. Det blå telt skrald. Der er en gun. Er der en gun derinde? Der er en gun. Det er på gun, mand. Der er en gun herinde, sagde Ellen med rædselig stemme. Fordi han aldrig havde aftjent værnepligt. Jeg havde jo helt vildt op at køre, og der er en gun. Du kan ikke bare tage en gun. Kom, Kim. Hvorfor zoomer det ind på dig? Jeg tager gunnen. Er det din gun? Jeg tager gunnen, mand. Yes.
Ikke tage min gun. Men hvad gør du? Skal vi skyde ham, eller skal vi ikke skyde ham? Eller hvad skal vi gøre? Kan jeg spise den? Åh, jeg kan spise! Du hjælper ikke! Jeg skyder mig. Så stopper lige mig. Du stopper bare æder det over. Jeg ved altså ikke, om det er Daniel. Vi kan ikke bare skyde ham. Selvom reglen er altid skyd en, der hedder Daniel. Ej, nu stopper du med det der! Det er reglen. Nu har jeg mindst en gun. Du har lige smidt den, lige om jeg tager Daniel og plaffer hovedet af dig. Ej. Der er vi tabt. Ej, jeg kan altså ikke tro, I havde tænkt dig at skyde mig i går aftes der. Det havde vi heller ikke. Det var en joke, Daniel. Det var en joke. Slap dig af. Ja, du er lige jo ikke, altså. Bare så for sjov, mand. Anyways, ja. Jeg skal lave pølser. Hvordan gør vi det her? Vi skal gemme os i hullet, siger han, fordi der kommer en storm. What? Det var du er i pølsehullet, simpelthen. Vi skal gemme os ned i pølsehullet. Hvorfor går han ikke med i pølsehullet? Fordi han ved godt, at han ikke skal ned i det der pølsehullet der. Han ved godt, det er en dårlig dag. Okay, vi er hen ved hullet nu, Daniel. Vi er klar til at stå i afføring til skuldrene. Bare kom. Natten ankommer. Jeg ved det ikke. Men hvorfor har jeg ikke min riffle mere? Hvor blev min riffle af? Du lagde den jo. Nej, jeg lagde den bare forsigtigt ned. Du siger bare, værsgo, Daniel. Plaf hovedet af mig. Jeg tør ikke plaf hovedet af dig. Skal aldrig lægge sin riffle ned. Okay, bare hop ned i hullet. Jeg er hernede. Okay, det gør jeg bare. Der er pølser over det hele hernede. Jeg er sikker på det. Jeg fik dig lige i hovedet. Kan du se det her, Kim King? Det er en hemmelig dør, den der. Det er der, alle pølserne er blevet af. Åh nej, der kommer pølser ud lige om lidt. Vi glemte at tage et ræb med, Daniel. Vi kan aldrig lade en, der hedder Daniel, styre eventyret her, fordi nu har vi ikke noget ræb. Vi kommer aldrig op herfra. Nej. Vi er nødt til at finde mig ud. Okay. I don't like that. Så kan vi også. Det er ikke godt, hvordan? Hvor gik Daniel nu hen? Den er vej, jeg kan mærke det. Du kan ikke mærke noget. Okay, blindgød. Det er den her vej, Hjel. Det er den her vej. Ej, det er... Blindgød. Blindgød. Den er vej. Men jeg så jo Daniel gå den anden vej. Okay, altid til venstre. Altid til venstre. Blindgød. Har jeg gjort det? Slanger. Hvorfor skulle det være slanger? Hvad for slanger det? Okay. Snakes. Why did it have to be snakes? Hvad sker der, mand? Ved du, om slanger også laver pølser, egentlig? Jeg ved det ikke, men... Okay, der var lige ved at spise. Der var også... Jeg troede, jeg kunne hoppe. Det kunne jeg ikke. Jeg kunne ikke hoppe. Jeg kunne have været død der. Hvis en slange spiser en, bliver så selv til slangens pølser. Den mor, der gør et eller andet med det. Jeg kan ikke bare nedbryde det hele inde i maven, kan det? I don't even know. Slanger laver også pølser. Det tror jeg altså. Oj, der skal man så lige skynde sig der. Nej! Okay. Jeg dør, du. Kom King Gaming døde nu. Daniel skubbede mig ned. Alle så det, ikke også? Alle så det. Det er ham. Kom King. Det er meget godt klart, du kan se ham der. Nå, der det er morderen. Jeg sagde, det var Daniel. Hvorfor gør du det her mod os? Daniel, hvorfor tror du, han gør det mod os? Hvilken Daniel snakker du til nu? Hvorfor tog vi ikke riflen med? Okay, hvad sker der her? Ved I ikke, hvem jeg er? Han ligner lidt Venom. Ja, han ligner lidt Venom, ja. Vel lidt. Det er dig, der er. Du er Zack Nolan. Fra en lille hus på prægen. Folk siger, det er dig, der er grund til, at skoven er hjemsøgt. Det er nemlig rigtigt. Det var mig, der dræbte 5 mennesker ind i skoven, og det er mig, der kommer og dræber jer. Fordi jeg hader folk, der hedder Daniel. Ups. Du manglede at dræbe en, sagde monsteret med træbenet. Åh nej, det er træbensmonstret. Min ærkefjende. Oj! Spiste han træbenet? Han lossede ham lige i bøtten med hans træben. Jeg er fri. Vi er fri, så kan du lære det. Og det er Daniel. Det er Daniel, altså. Velkommen til Wicker Peak. Kom med ind i hytten. Så vil Park Ranger Dale give en lille tur rundt på bjerget og vise jer, hvor bjerget er. Hvor er pølesektionen hen, Daniel? Det vil jeg gerne lige vide. Pølesektionen? Det er herovre. Der er en tynde herovre. Du vil have pølser herovre. Ja, men det var din tur til at tage toiletpapir med, kom King. Så, jeg står nede i pølsespanden nu. Har du husket at tage toiletpapir med? Man bruger ikke toiletpapir ude i skoven. Der bruger man blade for træerne. Men det er jo grannål, de der. Dem kan jeg da ikke tørre mig i bagdelen med. Så ved du det bare ikke nok. Altså, selvfølgelig kan du tørre dig med grannål. Det er klart. Okay. Man kan sagtens tørre sig med grannål. Jeg forstår ikke problemet.
Okay, følg efter mig. Det er tur til, at vi lige kigger en gang på bjerget og ser, om det stadig står der. Selvfølgelig står der stadigvæk. Jeg forestiller mig, at en, der hedder Daniel, har en meget mere autoritær stemme end det der. Jeg synes, de fleste, der hedder Daniel, de er sådan lidt mærkelige. Ej, det synes jeg faktisk ikke. Hvis man er Daniel og mere end 20 år gammel, og så... Det er sjældent. Sjældent helt godt. Næh, Charlie, det ved man, hvad er. Nej. Nu stopper det, du. Nu viser jeg lige, hvor bjerget er henne. Okay. Følg efter mig, alt sammen. Jeg hedder Daniel. Hold, stop med det der. Stop med det der, Charlie. Hvorfor sidder... Jeg ved det ikke. Fordi jeg kan. Jeg lavede pølser. Ja, okay. Så det er okay. Så længe det er bare pølser, du laver, så er det fint. Jeg har lavet bare lidt pølser, mand. Ja. Det her er grotten, hvor alle dør, hvis de går ind, men der skal vi selvfølgelig ikke ind. Jeg mener, det er minen. Den bliver ikke rigtig brugt mere. Den blev forladt for 20 år siden. Okay. Jeg føler lidt, at han burde ikke hedde Daniel, ham der med den stemme der. Det synes jeg, det bruger mig ikke helt om. Jeg synes, hans stemme er spot on. Går han nu bare og skulle vække ned minen? Nej, han skal bare vise os minen. Han skulle bare vise os, der var en mine, ikke også? Men er du klar over, at der altså, det kan være det sådan lidt ligesom minerne i Moria eller sådan noget? Der må der være nogle guldbelagt toiletter dernede, som nogle dværge har bygget eller sådan noget. Der går da godt til med at komme ned. Eller så er der orker. Det her, det er søen. Når det bliver koldt, så bliver vandet helt hårdt. Så kan man gå på det. Det er vist, det er mega sjovt. Okay, hvad sker der, mand? Stop med det der, kom Kim. Jeg læser bare, hvad han siger. Du læser det forkert, jo! Hold efter mig! Nej, det er det, han siger. Like videoen, hvis du også synes, det er det, han siger. Ej, nu stopper dig! Nu får man til at hoste, fordi du lyver så meget! Der er skoven. Og ved I hvad? Skoven, der er rigtig mange træer. Så det kan I gå ind, og så kan I kigge på træerne, så ses vi bare senere. Husk, ikke rør ved træerne. De bliver bare sure. Hva? Hvad var det, de der... Det lyder ligesom det der program med de der to mænd, der var ude i naturen. Hvad var det? Birk og Kælk, de hedder, eller sådan noget? Nakkerhed. Nej, nu stopper du, hvad? Det er jo ikke. Det er børneprogrammet, det der. Dem, der kiggede på afføring der ude i naturen. Ja, elgeafføring ude i naturen. Er det ikke Dr. Pjuskebusk og Martin og Kjeld, gør de der? Hey, Dr. Pjuskebusk. Hey, Martin og Ketil. Okay, Ketil, ja. Det var ikke Ketil. Ja. Man må ikke røre træerne, og hvad gør vi alle sammen lige nu? Vi sidder på noget træ. Han sagde, vi ikke måtte røre træerne. Jeg gør det ikke. Jeg rører ikke noget træ. Det er jer, der gør det. Ej, det må man altså gerne. Når man er på camping, må man gerne røre træerne. Det må man gerne. Det må man ikke. Du må ikke røre træerne. Træerne er levende væsener. Oj, hvad er det der? Så du det? Har du set? Nej, jeg så ikke noget. Der rendte et eller andet monster rundt ud sådan på tværs. Der var noget derovre. Jeg tror, det er påskeharen, det der. Er det påskeharen? Det er påskeharen. Så skal vi bare finde nogle æg. Elge lægger faktisk æg. Ja. Vidste de godt det? Nej, det gør de ikke. Det gør elge lægger æg. De er lyserøde, ikke? Det er mandige æg. Okay, nu er det ved at være aften. Så når det bliver aften, så kan jeg rigtig godt lide at sove. Så det vil jeg anbefale, I gør. I behøver ikke. I kan også bare game hele natten. Vi kan game hele natten! Mand, så skal jeg lade med spille Minecraft, du. Men jeg har ikke taget min gamingcomputer med. Jeg har ingenting med. Er der overhovedet strøm? Mm. Der er lys, og der er strøm, men... Der er en bog! Så det eneste, vi kan lave, det er at læse en bog! Læs lige en elgebog. En elgebog? Det giver ikke nogen mening. Nå, Simbas spøgelseshuset lige er kommet ud, hva'? Ja, Simbas spøgelseshuset lige er kommet ind på comkin.dk. Det er spritny, og så kan vi læse om Simbas nyeste eventyr, hvor han er i et mørkt hus. Vi er et mørkt hus, der er spøgelser. Ja, det er vi faktisk. Det bryder man da ikke om. Der er ild i pejsen. Kan vi ikke lige åbne ind til pejsen, så får lidt mere lys ud? Kom så. Der lugter brændt el. Ej, nu stopper der, mand. Der er flere bør herovre. Jeg tror, er det her Simbas spøgelseshus, eller hvad? Jamen, jeg troede, der var LAN party, det her. Der er bøger alle mulige steder. Skal vi lave lektier? Ej. Nej! Hvor er ham Daniel henne? Han vil da komme og læse en godnat-historie for os, mand. Han sidder og gamer et eller andet sted. Jeg ved det bare. Er han taget på netcafé? Hey, hvem er det, der græder? Hallo? Kan I høre det der, sagde Mongong Tull? Ej, hvem er det, der græder? Det må de da ikke. Der er nogen, der har brug for hjælp, sagde den store helt i spillet. Vi skulle gå ud for og undersøge, hvad det er for en lyd, sagde helten. Altså, han lyder lidt mere som ham pauseklonen der. Hvad? Og jeg er sindssygt. Jeg læser bare, hvad der står. Jeg læser det ordret. Ej, hvem slukkede for lyset? Vi skal alle sammen blive sammen. Okay, vi skal blive inde i det. Har du set det der? Der er sådan en blå aura eller et eller andet rundt om os der? Fordi man må ikke gå for... Vi skal holde os samlet. Så, ja.
Hvis den bagved ikke går, så kan vi ikke komme nogen vej. Kom her. Kom nu, vi skal gå. Altså det her, det giver sådan en Dutch Oven helt nye niveauer, vil jeg sige det her. Men er vi fanget inde i sådan en... Dutch Oven? Ja, vi kan lige slå en lille brud på. Dutch Oven, er det ikke en støbejernskryd? Nej, det er Dutch Oven, det er, når man slår en brud under dynen. Altså jeg ønsker mig en Dutch Oven i første skæve. Jamen så... det er ikke sådan en. Så bliver du altså ked af det, tror jeg. Jeg vil ikke have sådan en i hvert fald. Jeg vil ikke have en ældig brud. Det er Daniel. Daniel, er du okay? Ej, nu stopper det. Er det... Hvor er der påskeren? Okay. Påske har dig! Okay, ses. Jeg løber. Nu er tilbage til hytten, altså. Nej, det er overhovedet ikke sådan, jeg siger det. Tilbage til hytten nu. Tilbage til hytten, venner, venner. Ikke okay, hvor vi træer det. Ikke hvor vi træer det. Hvad sker der for den lyn der? Jeg ved det ikke. Vejrudsigten sagde ikke noget om dårlig vejr. Nej, men... Hvad sker der med den der påske her? Den er totalt psyko, mand. Cykel? En cykelpåske her? Ej, hvor stopper. Ej, jeg mister liv! Så må du da gå uden ham. Altså, jeg siger bare, ham der er den mest pro her. Han har slet ikke mistet noget liv. Shit, bare. Eddermame. Svært løgn, skat. Se du der? Ja, jeg mister ikke noget, du gør. Okay, du kan gå igennem mig. Er jeg spøgelse? Okay, jeg kravler herop. Sådan. Jeg er sikkerhed herop. Kan man komme derop? Du må ikke kravle på bogreolen. Hvad sker der? Ja, det er min ribbe, jeg har haft med hjemmefra. Det er mærkeligt. Rejser du aldrig med en ribbe, eller hvad? Nej, det gør jeg ikke. Det gør jeg ikke. Det er meget mærkeligt, det der. Skriv lige ned i kommentarfeltet, hvis I rejser med en ribbe. Det er kun de sejre, der gør det. De ved ikke engang, hvad en ribbe er. Hvad? Det gør det. Har I ikke haft gymnastik, eller hvad? Der er ikke nogen, der har gymnastik i dag. Man har idræt. Sidder de så bare gamer inde i en idrætshal, eller hvad? Det kunne være fedt. Det kan jeg godt. Det lyder faktisk ikke helt dårligt. Hvor mange har vi overlevet her? Der var nogen, der døde jo. Udover Daniel. Jamen, vi er fem tilbage. Retardo Daniel døde. Nu stopper du? Jeg synes, det er jo meget grebt om ham, Daniel der. Han er helten i historien. Hvad var det der? Nej, var det Steve, der døde? Det var ikke Daniel, der døde. Ja, altså, det lyder mere rigtigt, det var Steve, nej, det tror jeg. Steve var min bedste ven. Det står ude foran porten. Ej, det er ikke sådan, jeg snakker. Jeg står... Okay, påskeren står der. Den er der. Alien havde ret. Hov. Der var ingen god lyd. Hvor kan du løbe den? Hvorfor sagde den sådan der? Jeg tror, den er væk nu. Vanden skulle ud og spise sammen din ven, resten af ham. Det kan godt være. Det vil jeg også. Der er mad nok til flere dage. Der er jo, vi har også mistet. Hvor mange har mistet? 5-6 stykker? Der er en hel påskeharbuffet derude. Altså, jeg stemmer for, at vi lige sover på det, tager et ordentligt slag Fortnite, og så ser vi på det morgen tidlig. Ja, det er da en helt vildt god idé med en kanin, der vil spise os uden foran døren. Jamen nu... den er skrevet noget? Ja, den er skrevet noget? Den er skrevet noget? Nej, du stopper dig, mand. Vi skal ud af skoven, hos ikke kaninen har skrevet noget. Nej, det er overhovedet ikke sådan, jeg snakker. Men helikopterne kommer først i morgen. Vi skal undgå monstret indtil da. Hytten er ikke sikker. Vi er nødt til at finde et andet sted, vi kan være i sikkerhed. Nej. Jeg er god til at lægge stemmer til. Jeg rammer den spot on. Ej, jeg føler ikke, den er særlig god, den der stemme. Det er præcis sådan, det er. Nej, det er det ikke. Kom lige og åbne døren med de store og tomme hoved. Jeg har ikke nøglen. Jeg ved ikke, hvordan man... Jeg sagde ikke noget med nøglen. Jeg sagde brug hovedet, ikke? Hvem er det, der slukker lyset? Hvem er det, der slukker lyset? hvad skal der? Han er radioaktiv! Ja, han har det ikke så godt. Nej, hvad sker der? Jeg kravler lige op på min ribbe her. Det er der, hvor han nyser. Så må man ikke være nærheden af hans nys. Okay. Okay, han er blevet syg af at være udenfor. Jamen så hold, du skal da ikke gå efter os andre. Man kan ikke kravle, når man er syg, vel? Nej, det kan man ikke. Kan vi? Vi skal udenfor, vi kan ikke være herinde. Det er smart der, fordi du har ret, de ved ikke, hvad en ribbe er. De kan ikke se os, vi er usynlige heroppe. Han nyser nu, og han tager sig ned. Og nyser, okay. Okay. Man kan ikke komme udenfor. Man kan ikke komme udenfor nu. Kom væk! Ej, smittede en af de andre. Fik han dig? Nej, ikke mig. Han smittede Gert, eller hvad han hedder. Okay. Gert? Nej, det var ikke. Okay. Det var A. Lyk. Det var Spider-Man, han smittede. Okay, måske kan vi... Ej, han smittede mig! Jeg er smittet nu! Vi skal i gang i bålet igen. Okay, jeg føler... Vi skal samle... Det er kun mig, jeg har været Mustang, der ikke er smittet, åbenbart. Held og lykke med det. Okay, jeg er også smittet nu. Yes, jeg fik dig. Yes! Vi ses lige om lidt, hvor der er skrevet på væggen med blod eller rød maling. En af de to. Vi ved ikke, hvad for en, men... Vi ses en af dem. Lidt, det gør vi ikke. Vi ses ikke lige om lidt. Vi skal ud og finde branden. Hvor er der branden? Altså, der er masser af træer. Vi kan da bare lige fælde lidt af dem. Du må ikke røre træerne! Vi har fundet fire
træstube nu. Vi mangler kun én. Jeg ser den sidste. Kom King Gaming, spillets helt, tog den sidste. Bum. Åh. Jeg fandt bare så mange, at jeg slet ikke noget. Du har slet ikke gjort noget som helst. Jeg fandt dem alle sammen. Du, Ellen har ikke gjort noget som helst. Jeg havde 7 grene med hjemmefra. Det havde jeg. Ah. Jeg er rask. Åh, ja, også Kom mig. Også King mig. Gaming er rask. Hvem er den sidste? Vi mangler Spooderman. Kom lige, Spooderman. Sådan. Ja, vi er raske nu. Ah, ja. Okay, ham der Mongul, han har taget en bombe med. Har du set hans ryg der? Har han bombe med? Den får vi brug for senere. Det er sikkert, hvor vi skal... Man kan aldrig ikke få brug for en bombe. Ja, det er lidt mærkeligt at tage en bombe med på camping. Altså, det rigtige er at tage en ribe med. Ikke en bombe. Det vil jeg bare lige sige. Der er stadig nogen, der ved, hvad ribe er, og du havde en bombe med, da vi spillede det der husspring i luften-spil. Ja, men det er jo okay jo. Det er noget andet. Det er ikke camping. Det er overhovedet ikke noget andet. Det er noget aktivt. Det er ikke camping jo. Det er camping. Oh yes! Åh, vi skal ned i Morias mine her. I besluttede jer for at gemme jer fra musen ned i minen. Kom alle sammen. Gå ned i minen. Så kan den onde påskemus ikke nå at tage ned. Åh, er påskemusen? Men hænger camping 3 sammen med camping 1 og 2? Jamen lige om lidt finder vi vel ud af, hvem der er inde i påskemusen. Så kan det være, vi ved det. Jamen, påskemusen har da ikke haft noget at gøre med de andre campingspil, hva'? Nej, men ikke. Det er lidt ligesom Scooby-Doo, ikke? Vi piller hovedet af påskemusen, og så finder vi ud af, hvordan det relaterer sig til de andre. Det kan selvfølgelig godt være. Så spiller vi hovedet af påskemusen, og så er der et andet monster derinde. Nå, det er det monster. Ah, ja. Det ikke giver mening. Hvad er det? Hvad er det? Hvad siger det? Er en hestevogn, der kommer? Hvad er det? Der kommer en. Der er lidt sne. Nå, jamen, så må vi gå ned i minerne her. Det bliver vi nødt til. Det er et stort problem, det er i hvert fald. Det er et stort problem. Vi er sned inden. Gutter og gutinder, hvis I også har regnet med, at vi vil blive sned inden, så er det vigtigt, at I liker videoen. Men I behøver ikke gøre det nu. I skal kun like videoen, hvis I tror, der kommer en obby et eller andet sted bag den her magiske dør. Så hvis du tror, der kommer det, så like videoen, og så ser vi, hvem der vinder 1 milliard kroner til sidst i videoen. Åh, det lyder rimelig voldsomt. 1 milliard kroner. Ja, det er mange penge, det ved jeg godt. Men det er værd. Jeg er sulten, sagde helten. Hvis du havde taget skumfiduser med, som enhver anden kampist havde gjort, så havde du ikke været sulten nu. Vi kan spise elgen. Ej, det kan man ikke. Jeg er klar, hvor seje elge er, altså. Jeg er mega sulten. Vi dør, hvis det ikke er for noget at spise, sagde elgen. Det er overhovedet ikke sådan, jeg siger det. Der er kun én måde, vi kan overleve på. Valle, I mener vel ikke? Skal vi skal. I får ikke min skumfiduser, det siger jeg bare. Vi spiser Mongung. Vi spiser Mongung, fordi han er mindst liv. Jamen altså, vi har jo ikke engang kamperet i 24 timer, altså så sultne kan vi heller ikke være. Nej, det var at sige, det er lidt tid, når jeg begynder at spise. Okay, jeg stemmer bare på... Absolut. Okay, jeg stemmer Mongo, ja. Rip. Så står han bare, hvorfor vil I spise mig? Jeg fik en arm. Jeg fik en torso. Okay, han fik hovedet der. Nej, det er ulækkert at spise hovedet. Jeg er altså ikke sikker på, at jeg gider spise det. Det skal du da. Vi kan da ikke bare lige have kommet til blokfisk uden lige at spise ham. Okay, jeg spiser noget. Nam, nam, nam. Okay, jeg gider altså ikke spise mere ham nu. Jeg gemmer lidt til senere. Meget voldsomt, at vi bare lige starter med at spise en af vores egen. Det er det første. Og vi sned ind. Okay, vi skal bruge en frivillig. Fordi hvis vi bliver sultne... Det smagte mega godt, sagde helten. Det er snart tid til at spise igen, han ikke er ved at være sulten. Skal vi gerne ud og fra? Hvordan kommer vi ud og fra? Jeg kan ikke finde ud af at komme ud og fra, sagde helten. Det var ikke det, jeg sagde. Jeg sagde, jeg var sulten. Vi er nødt til at gå igennem. Mi-mi-mi-minen. Jeg føler lidt, du gør mig sådan lidt til Scooby-Doo lige nu. Nej. Okay, så er vi afsted. Afsted. Okay. Ikke slip W. Ikke slip W. Hvad er det for et dårligt minedesign? Der er sådan nogle pigge, mand. Sådan er det. Alle de gode miner har pigge. Nej. Ikke slip W, ikke slip W. Nej! Var det en død? Blev du ramt to? Nå, det var ham den. Jeg ved ikke. Jeg blev ikke ramt. Jeg er forrest nu. Vi skulle have spist ham den anden. Hvad laver du? Daniel! Du er tæt på! Nu stopper det! Daniel! Du er Daniel! Stop det! Og jeg er så glad for, at I ikke lader den. Okay, lad os komme ud herfra, inden snestormen fylder hullet endnu mere. Lavinen, det er det, jeg var lidt efter. Han har pil på, nu ved jeg, hvor vi skal hen. Det er dejligt, det der. Aldrig tage pilen af. Han har gjort det nu. Hvad skete der med de der guldbelagte toiletter og håndklæder og sådan noget? Hvor er det hen? Der er vi slet ikke noget til nu.
Vi er ude af minen nu. Der er noget galt med den mine, der jeg sidder herovre. Daniel er her. Daniel er her. Jeg hørte nogen græde ind i skoven, og så da jeg gik ud for at undersøge det, så var Park Ranger Steve død. Det kan være, at Daniel har spist ham måske. Ja. Det er så resten der. Og øjeblik senere, så kom et mærkeligt kaninlignende monster frem fra hytten af og gik i retning af mig. Det lykkedes mig at flygte og gemme mig i minen gennem den her hemmelige dør, som kun jeg kender, og nu jer. Så nu er jeg nødt til at slå jer i. Nej, okay, det var. Hvad skete der med Mongong Tyl? Jamen vi har en vi spiste lidt af ham. Ja, vi havde lidt foderen på, efter at have gamet hele natten. Vi er nødt til at blive indenfor i aften i hytten, fordi minen er ikke længere sikker. Vi ses derhenne. Hvad mener du med, at vi ses derhenne? Følges vi ikke ad, eller? Men er det ikke lidt underligt, at han kun spørger til Mongo, når der er 7 andre kampister, der også mangler? Det er man ligeglad med. Han spørger kun til ham, som vi har spist. Hvad er der, han har fundet herovre? Zack Nolan-mysteriet. Hvad skete der med den mystiske seriemorder Zack Nolan? Han brød ud af fængslet, og så vidste ingen, hvor han blev af. Indtil han blev fundet af Park Ranger Daniel, som havde sagt, han havde set ham i Terror Park, hvor han blev dræbt af et mærkeligt dyr ind i skoven. Der er blevet rapporteret mærkelige dyr rundt omkring Wicker Peak. Rygtet siger, at Zack Nolans udøde datter er blevet bragt. Har bragt ham tilbage til livet i et eller andet mekanisk. Et eller andet. Ingen ved, om det er rigtigt. Okay. Hvad stod der noget om kaninen? Der stod bare, der er blevet set mærkelige væsener rundt omkring. Jeg skal ud fra det kaninen. Okay. Modtaget. Der er også nogen, der har set mærkeligt el rende rundt i shorts, og det er også lidt smule. Jamen, det er det, jeg siger. Der er også elge, der render rundt herude, ikke? I shorts. Okay. Daniel er varm igen. Okay. Det er lidt mærkeligt, at han står og kigger på os, synes jeg. Han kigger på os. Han holder øje. Lige om lidt, så tager han et kaninkostyme på. Nej, det tror jeg ikke. Hey, Daniel, har du set min ribbe herude? Har du måske set? Jeg kan ikke komme ud til ribben. Ribben er... Ja, tag din plads. Det er en fede plads. Jeg sad her. Det her var den fede plads. Der var den igen. Okay. Jeg hørte den udenfor. Den fede får en fede plads, åbenbart. Wow. Okay. Den er lige der. Skyld jer alle sammen. Kom ud af hytten. Der... Okay. Ja, okay. Så er det en god idé, vi går ud og hytte. Vi ses senere. Det gider ikke, det her. Jeg tror, den har hørt... Der er redningsmonstret! Det er redningsmonstret! Nå. Den redder os, den her. Det kan jeg mærke. Hej alle sammen. Hej. En limbo. Hej, far. Far? Hvem er det der? Hvis søn er det der? What the crap? Den der. Okay. Jeg er glad for, at du klarede den. Har du lyst til at hjælpe mig med det her lille problem, jeg har her? Hvad for et lille problem? Er det også der er det lille problem? Okay. Så du det der? Den slår kæmpe brutter. Det er eddermame mærkeligt, det der. Atomiske brutter. Og hvad gør musen nu? Han hyler lidt. Okay. Oj. Og den kan søge lidt af de der lyn der. Nå ja. Så søn han laver brutter, og far han kan antænde dem. Det er eddermame mærkeligt, det der. Nu har vi balladen i hvert fald. Ja. What the crap er det der? Okay. Der er noget galt med den der. Okay. Ja, den er ikke så rart, nej. Løb! Hvornår kan vi tæve dem? Jeg ved det ikke. Jamen, altså, bjørnen blev ramt af de der lyn. Det må da gøre naller. Det er lidt med. Den er modstandsdygtig overfor lyn. Den er +5 til lightning damage, ikke også? Absorption. Okay. Lush! Ej, far, musefar blev der ramt af den der. Det må han da dø af. Nej, han er ligeglad. Han er +5 absorption. Gas farts. Hvornår kan vi gøre noget, Cop King? Har du aldrig spillet Dungeons & Dragons? Nej, ikke... Jo, nu enkelte gange, men ikke super... En enkelt gang, faktisk. Det, man gør, man løber bare hen og står helt tæt på ham, fordi så lyner han sig selv med sin egen lyn. Det er smart. Ja, okay. Okay. Okay, jeg synes, det er blevet lidt mere intens nu. Okay, nu er der en, der er død, ikke? Okay, hvad sker der, min røde bjælke bliver stor nu? Du skal ikke snakke om de store røde bjælke. Okay, hvad sker der, mand? El, du skal ikke dø, vi er så tæt på! Jeg er heller ikke død nu, altså. Vi er så tæt på! Jeg klarede den, mand. Jeg vidste, jeg var aldrig i tvivl. Kom King Gaming og Alien Gaming. Det er tid til at slutte det her, sagde musen. Ja. Au, okay. Se du der!
Jeg vil bare lige sige, at ja, det døde jeg ikke af, det der. Det døde jeg altså ikke af. What the? Okay, ham Daniel her er pænt ked af det. Så, okay. Det er et stort problem. Altså, vi får en gratis minimumstur. Det synes jeg da bare er så fint, så fint. Jamen, den slutter lige herover. Ah nej, det er jo bare... Der er sådan en lille drop, og så fortsætter vi. Ah, du tænker ligesom at være i zoologisk have? Ho! Ja, okay. Nå, der er lige nogle spøgelser, der er i gang til at... Det er spøgelserne. Flyt jer, I står i vejen. I er allerede ødelagt nok, sagde den dumme musemotte spøgelse. Og de skubber os! Så blev der skubbet. Ha! Åh... Hvad sker der, mand? Er det sådan en ny form for tovtrækning, det eller sådan noget? Jeg vil gerne ud af den her i hvert fald. Det virker som om, de har noget, de skal have afklaret, som ikke behøver at kræve vores tilstedeværelse. Høj! Så er det nok. Så fik han altså nok, og det der, det gad han ikke se på. Så sprang han bare det hele luften, eller? Vi er okay. Så der var nogle andre monstre inde i monstrene. Det var det, der var. Det var sgu totalt Scooby-Doo, det der. Det er tid til at slutte det her. Men far... Jeg er ked af, at jeg ramte din datter med min bil. Jeg ved, hvor svært det er at miste nogen. Wow. Jeg var meget glad for den bil der. Føler, vi er gået glip af et eller andet her. Ja. Zack Nolan, jeg... Ja. Åh, tilgiver dig. Jack. Og nu er Jack Logan. Zack Nolan blev til Jack Logan. Okay, er der nogen, der har tænkt sig at hjælpe os, fordi den kører stadig, den her? Okay. Åh, han redder os. Sådan. Nej. Og så bliver han også spøgelse. Oh no! Oh no! Det er svært at være rigtig utilfreds med, at han rører ned der. Var han ikke inde i musen eller sådan noget? Han var ham, der var inde i musen jo. Jamen, det er fint nok, det der. Han dræbte rigtig mange. Nu er han stadig i live. Ja, så vi skal simpelthen med en trailer ud og udforske verden. En trailer? Det er bare mega fedt. Det er da en bus, det der. Ja, ja. Blot, jeg skal sidde i traileren, det siger jeg bare. En trailer? Ja. Hov, han siger, please stop dancing. Okay, ved du hvad man så gør, når folk siger, man skal stoppe med dans? Så danser man videre. Dance the night away. E-dance. Dance more. Det er Broken Hatman. Det er Broken Hatman. Who are you? Vi er Broken Hatman. Dans mere. Åh, nu danser han. Hey. Anders, stop dance. Ja, no dance. Det er kun os, der no må. Dance. Ja, jeg sender ham. Det er kun os, der må. Nu skal jeg skal med traileren nu, som jeg kalder den. Nej, der er toilettet ude. Har du set, der er et mandligt toilet? Jeg er på en trailer nu. Det er ikke en trailer. Eller på en RV. Stopper det. På en RV. Er du ikke med, eller hvad? Det er en autocamper, hvis der er noget. Nu er jeg med. Ja. Hey, El, hvad sker der? Hvor skal vi hen den her gang? Jamen, jeg ved ikke. Vi rejser om 40 sekunder. Åh. Hvad er der herude? Prøv lige at se, mand. Hvor er vi kommet hen? Det ved jeg ikke. Er det Avatar eller Narnia eller sådan noget? Jeg har fundet en mønter. Jeg har fundet en mønt. Tree of Dreams. Der er mønter over det hele, El. Prøv det er det mandige træ. Jeg siger nogle mønter, jeg siger det bare. Jeg har tre mønter nu. Det er mandligt altså, træ. Hvor får du mønter hen? Jeg kan ikke se nogle mønter. Der var nogen bag bussen. okay. Hvad skal man her? Jeg ved det ikke. Det kan godt tyde som om, at du vinder det hele, fordi du får alle mønter. Jeg har tre mønter nu. Bussen kører om 3 sekunder. Kommer ikke bare automatisk med? Det gør vi åbenbart. Boarding? Ej. Boarding. Så kører bussen bare. Ja. Så kører bussen. Er den fra ikke trailer? Den er, om 30 sekunder ankommer den. Ej, hvor lækkert. Jeg sætter mig lige ned her. Jeg bliver køresyg. Jeg skal sidde her. Det koster 10 billetter at starte en fest. What? Ja, hvordan får man billetter? Jeg har én billet og tre mønter. Jeg har tre mønter. Kan vi ikke holde fest for tre mønter? Elmo, lol. Bliver du skadet? Elmo. Lebus. Vi skal til Lebus. Ej, det skulle stå Lemus. Vi skal til Lemus og Lebus. Hallo, jeg vil køre. Jeg vil ud af den her bus nu. Sådan, jeg er den første. Ej, der er kommer klamt. Okay, det er tidsmyre. Og der er skatte der. Ja, det tror jeg nok er min, den her skatte. Der er ikke nogen andre, der får den her. Skat. Ej, det vil jeg helt vildt gerne have, den skat der. Åh, ja, baby. 200 mønter. Wow. Okay, der var... der var også en skat der til os. Der er en skat her, som alle de andre har overset. Den blev jeg glad for. Ej, 2 mønter til Alien. Ej, hvad er det for nogle klamme myrer, de der? Yeah. Kom, Kim, pas på de myrer der. Jeg rører dem ikke. Der er pizza herovre, kom, Kim. Prøv at se, det er en stor udgave af bussen, vi er i. Har du set det? Nej. Men jeg har fundet en pizza med pepperoni. Nu er jeg sulten. Kan du bare se, var der ananas på? Nej.
Hvorfor tror du ikke, der var ananas på? Der er ananas på. Den her, der er ananas på. Nej, prøv at se, der er masser af ananas her. Men kan du ikke se, at det er en stor udgave af bussen, vi er, i? Jeg er træt med at vinde, kom Kien. Hvis du er, det er fint, at du kigger på det der. Jeg har 200 mønter. Og nu smider de ham med os. Jeg kan holde med en fest nu. Der er en guld en herover. Ej, den har han også set ham der. Ej, han har set ham der. Nej. Du skal ikke have den der guld en. Det er min. Det er min guld en. Nej. Så må du tjekke om. Kom, Kien. Jeg tror, jeg fik den. Han åbnede den, og så gik jeg ind foran ham. Jeg fik en ticket. Jeg fik en billet. Fedt, mander. Jeg tror, enten så fik vi begge to ind, eller så mistede han den til mig, ham der. Ja, jeg tror, du fik den, kom ind. Det vil det være rigtig fint. Godt. Sådan. Vi har vundet det at spille nu. Hallo, har jeg ikke... der er en her. Nej, den er taget. Hvorfor har jeg ikke vundet endnu? Hvor mange mønter har du, Al? Jeg har 14. Har du 14? Jeg har 9. Hvorfor får du ikke? Du sagde, at du 200. Det tæller jeg. Hvor bussen kører? Jeg tror, vi ikke kommer med. Ej. Altså, jeg kan holde en fest nu, kom Kien, hvis det er bare mønter, vi skal bruge. Det er det ikke. Det er tickets, vi skal bruge. Ej, nu må de stoppe. Prøv lige at holde en fest. Jeg vil helt gerne holde en fest. Så party. 35 tickets for den dyre. Ja, jeg kører nu. Så hold lige på hat og briller. Nej. El, er du okay? Kan du se noget nu? Kan du se noget, mens jeg står her? Okay? Ja, jeg kan se. Ej, hvad sker der med Shadow Man? Vi skal Shadow. Til Glider Islands. Ej, det vil jeg helt vildt gerne. Det lyder mega fedt. Så skal vi bare flyve helt vildt. Nice. Kom nu, luk mig ud. Glider Island. Det er min. Hvordan får jeg den her? Nå, vi har den nu. Hvordan får jeg den? Jeg har den der. Klik til Glider. Jeg hænger lidt i luften her. Woo! Ej, hvor fedt. Sådan styrer man. Okay, fedt, mand. Der er skatte hernede, kom vi. Ja, der er også en dinosaur derovre. Okay, men jeg skal vinde. Der er en boss herovre. Ja, det er lige meget, når Alien vinder. Sådan, ja. Jeg går altså... spøgelseskib! Spøgelseskib? Jeg har fået det spøgelseskib, Ben. Jeg ramte en klippe. Jeg håber, det er okay, klippe. Jeg tager det her spøgelseskib nu. Hvor der? Har du et spøgelseskib? Du har fortjent et spøgelseskib, Ben. Ej, det vil jeg helt gerne. Jeg er over på den der ø med hovedet med de der påskøshoveder. Jeg kan ikke åbne den der. Sådan, ja. Mønter til Alien. Hey, det er min! Johan, det er min kiste, den der. Det kan du ikke bare sige. Jeg har ikke fået nogen kister nu. Jeg callede den. Det kan jeg da sagtens. Jeg har ikke fået en eneste kiste nu. Nu tager de her kister. Så må du lige spænde dig lidt andet, ikke, champ? Jamen, jeg var på det der spøgelseskib. Jeg kunne ikke trykke på de der kister. Jeg ved ikke, hvad jeg... Jeg gjorde sikkert noget forkert. 200 mønter! Du har ikke fået 200... Der er dine 200 mønter. Hvorfor tror du aldrig på mig? Fordi der er to mønter max i hver gang. Nej, der er godt med 200 mønter i. Ej, kan jeg overhovedet ikke. Sådan der, og jeg skal lige... Ej, det er min... Nej. Hvad? Du missede den rigtig gode. Du missede den gode hernede. Men jeg skulle se, om der var noget herovre på den her top. Det var der ikke. 200 mønter. Ej, du kan ikke blive med at se, du har 200 mønter. Hvor er den der gode kiste den? Jeg ved ikke, jeg prøver lige at lede efter den. Hvor meget fik du den der gode? Når du fik en ticket, det var sådan, det var. Jeg fik en ticket, ja. Prøv lige at komme herover til bossen herovre. Okay, var det over på skibet derovre, eller hvad? Nej, øen den der. Det er øen ved skibet der. Der var sådan en boss. Fedt, mand. Jeg er på vej. Vi har også kun et minut tilbage, kom Kien, så det klarer vi snilt. Ej, der er en der... Prøv at se bossen her, der er mega sej. Kan man ride på den? Hvad er det der? Jeg vil også have en boss. Jeg ved ikke, hvad det er. Den er mega sej. Godt krystaller det hele, må jeg sige. Hvad er det for en? Hvorfor står du her, champ? Hvad laver du her nu? Vi er på Glider Island. Glider Island, Glider Island. Altså, nu står jeg lige og nusser den her krystal her. Hvorfor går man stadig i gang? Der er helt vildt mange kister her, som folk ikke har taget. Jamen, det er fordi, det er de dårlige kister. Dem lader vi være. Nej, gør jeg. Jeg tager den. Vandfald derovre. Jamen, er det her, hvad den gode kister er? Jeg tænkte også, du er der på vej over. Nej, nu er der en anden, der er kommet her. Bare fordi han så Kom Kien. Så vil han også... Han udlægger lige på Kom Kien Gaming, hva'? Han tænkte lige, han skulle være smart der. Og jeg synes kun, at jeg når ikke at få en god kist. Nej, jeg tager den der. Nej! Ej, jeg er først. Jeg kommer først. Nej. Så, der. Er der noget her? Nej! Jeg kom først, og så fik jeg kisten. Damn, you are we! Ja, det vil jeg også sige.
Det er helt vildt fed diskomusik nu. Der er helt vildt fed diskomusik, der er helt sikkert. Skriv lige ham, jeg skal stoppe med at danse. Der er garanteret copyright på alt det her musik, ja. Ja, det bliver fedt. Dance! Nu har vi gode tider. Er det Miley Cyrus der? Hvorhen Miley Cyrus? Miley Cyrus! Den rigtige Miley Cyrus måske. Ja, lige præcis. Og stor fan. Hvis du ser med her, Miley Cyrus. I'm driving! Miley Cyrus snakker ikke dansk. Alien er ude. Der er mønt til Alien der. Tak for mønt. Det er Bildermans buffet. Hvad er det her? Jeg skal have mønter. Okay, ja. Du får den der, så tager jeg resten. Nej, nej, det bliver vi glade for det her. Hey, det er min, den der Shadow Man. Man Shadow. Hey, det er min. Min. Det bliver altså en. Jeg callede den. Giv mig den. Du kan ikke bare call den og sige dips. Det er ikke Miley Cyrus. Det kan man sagtens. Jo, I øvrigt, i tilfælde af Miley Cyrus, så siger jeg lige dips selv. Sådan. Jeg havde callet den. Nej, du har ikke sagt det. Jo, men det var, jeg havde callet den. Hvor der ramme flere mønter? Der var der flere mønter. Ja, det er Ellens, Jeg caller dem. Nej, nu er de alle sammen derovre. Nej. Jeg caller dem. Ellens mønter. Rimelig snyder at være foran her, og så bare... Fedt. Det var en meget kort bane, den her. Det var kort. Jeg går tilbage i bussen. Jeg starter bussen nu. Vi kører. Sådan. Er der ikke mere? Det er måske her, hvor vi spiser frokost. Vi stoppede bussen for at spise frokost, det var det, du siger. Ja. Jeg lægger mig lige ind her i traileren her, der er den. Nej, det bor det ikke, så jeg sætter mig her. Jeg kører altså nu. Okay, jeg venter. Om 30 sekunder kører jeg. Der kommer jeg ned til dig her. Skal vi ikke sætte noget på fjernsynet? Jo, sæt lige den der på med Alien. Den der, hvor han vinder over at komme kigge. Jeg vil se den der nye film, der er kommet på Netflix. Hope Kitchen Cars. Den hedder Annihilation. Men det er Natalie Portman. Okay. Det er sådan noget sci-fi survival apocalypse. Men Natalie Portman, det er altså tre store plusser lige for Compine Gaming der. Det lyder helt vildt godt, det der. Ej. Hey dude, skriver Main Shadow. Det gør jeg også. Vi kører. Det er parting. Vi kører. Er det hotdogs? Hotdogs? Det er hotdogs! Der er ikke, der holder fest! Jeg skal da så meget danse med en hotdog. Giv mig en hotdog. Hvor bliver det? Hallo, kom her tilbage, hotdog! Hver gang jeg kommer hen, synes jeg løber den. Det er den første fest nogensinde! Okay, det ligner, jeg har min egen fest herovre. Jeg kommer nu helt alene herovre. Nej, jeg skal ikke. Hvad sker der for ham der, der har taget trøjen af? Bare er der en? Ej, prøv at se, der er mega buffed ham her. Han dog bare danser sammen med hotdogsene. Kom, hotdogsene var også ud nu. Jeg caller lige der skubbes ud, det er mit. Explore the depths and find the lost treasure of Atlantis. Jeg er klar. Hvordan kommer man ud? Du skal igennem den her dør her. Nå, der er ikke nogen. Jeg har gjort det. Der er en stor haj her. Der er to store haj her. Ja, bliv lige spist af den, fordi så er der flere skat til mig. Hvad er, alle går den her vej. Jeg går den vej. Ej, så er lige en dejlig kiste over til Alien. Alien Gaming 1. Alle andre 0. Det er så fedt, der står 3 eller sådan noget, der ikke kan finde ud af at komme ud. Giv mig den der. Hvad er det der? Kom, King! Hvad er den ananas herovre? Nej, nu stopper du. Der er en ananas. Der er ikke ananas i at spille. Der er en ananas. Og så står der et eren med en bob. Det er Svampebob. Svampebob ananas. Jeg er død! Er der ikke en eren med Svampebob? Jeg døde, El. Ja, det var fordi, du ikke gik over og værste af ananas. Ej, så er jeg tilbage i lobbyen. Jeg er tilbage i lobbyen. Er der ikke noget med, der er et eren med i Svampebob? Du som har sådan en hjelm på? Jeg ved det ikke. Det mener jeg, der er. Og den her, der eren havde en hjelm på, og så stod den og kiggede på en ananas. Du lyver helt vildt. Nej, jeg gør ej. Jo, du gør. Det er det, Alien gør. Skat til Alien her. Ej, har vi ikke slået fast, at Alien, når de bliver sure, så surmuller de over hjørnet. Så græsser de over hjørnet. Ja. Hvad, jeg er død til en stor, dum gobbel her nu. Ja, det er din første fejl lige der. Jeg er i en hule her. Så er den her, den bliver glad for. Fyldt med guffeluffe her. Guffeluffe dig selv, mand. Ja. Ej, er der en statue her, den bliver satanisk. Kan jeg hoppe op her? Ej. Det er en flot fisk, den der. Jeg ved det her, hvordan... Nu kommer de andre kommer op og fik skatten. Hvor er det bare snyd? Jeg fandt en skat, og så var der nogle andre, der snød så hurtigt op end mig. Kunne du komme ind igen? Ja, jeg er med ind igen nu. Fedt, mander. På den samme server, alt muligt. Det er sindssygt. Du skal se den anden, altså. Den er helt vild, mand. Hvor er den?
Bussen kører. Nå, du er lige fortsat lige ud. Kom ind herover, prøv at se. Du går lidt frem og så lige til venstre ind. Nej, nu er jeg ikke at se. Du er alt for langsom til at forklare det. Hvis du var hurtig til at forklare det, så havde jeg fundet det. Hvis du koncentrerer lidt om at spille i stedet for at dø, så kunne det være, at du kunne se en anden ananas, altså. Nu har vi det her tøj på. Jeg er vildt, mand. Jeg elsker det. Babe. Det er en fest, vi skal til det her, hvor alle kommer i dykkerdragter. Der er ingenting, jeg altid har under mig. Kan man danse? Hvor tid er Manchado? Kan man danse hvad? Kan man danse med sådan scuba gear på? Og det kan man. Ja, det kan man godt, El. Hvis der er noget, vi kan, så er det det. Hvis der er noget, vi kan, så er det danse. Vi skal til Colosseum, El. Det er Italien. Det er Rom. Det er dejligt. Det er lige det. Skal vi ikke kæmpe? Det. Sådan. Så skal vi bare fight to the death. Jeg har ikke noget svær. Jeg fik 3 eller sådan noget. Hvorfor har jeg ikke noget svær? Det ved jeg ikke. Der er ikke et nede i bunden der. Nej. Det ved jeg ikke. Jeg havde bare svær, og så dræbte jeg bare alle sammen, og så vandt jeg, og nu er The Bloody King. Jeg var bare føde for jer andre. Kom med, skal jeg vise dig, hvem der er boss. Og nu har jeg svær. Jeg leder igen. Så hver gang de dør, så taber de mønter. Så man skal i virkeligheden lade være med at gå ind og slå, men bare lade folk slå en anden ihjel, og så samle mønterne op. Sådan. Møntertalien. I see. Smuk. Nej. Nej! Se selv. God vildt, dammit. Nej. Hvad sker der her? En dårlig dag for endgame. Nej. Så tabte 2 mønter. Du skal ikke... Okay, kunne du se ham igen? Nej, Man Shadow dør næsten herovre. Møntertalien. Læg dig ned, Manchado. Kom nu. Vi fik hinanden. Jesus Christ. Så er der mønter til mig jo. Ja, så må du lige tage dem. Kom, King. Der er mange mønter her. Der er nogle mønterne, som jeg ikke har kunne tage. Jeg ved ikke, hvordan jeg tager dem. Der sker ikke noget, når jeg går hen om. Nej. Ej, det er jo bare skønt. Jeg ved, man kun kan tage dem, man slår ihjel. Nej, vi fik hinanden igen. Hvor er det helt sygt ribt, det her. Jeg ved det ikke. Jeg har ingen idé. Skal vi ikke snart videre til næste sted? Det var helt vildt dårligt til det der. Alien er ikke imponeret. Det er fordi, jeg er alien, men han er helt vildt dårligt til det. Nuke. Det er lige mig. Hvad for noget? Er det Trident Nuke? Det er Nuke i Counter-Strike. Ej. Det er et såkaldt bomb defusal map, hvor terroristen skal plante bomben og springe ud i luften. Det kunne også bare være mit badeværelse dagen efter, alien har fået meget chili. Okay. Thanks for info, man. Nå, skal jeg sige det, hvis I der nuke, du. That's great. That's just great. Okay, hvad skal vi have? Mønter? Jeg caller den. Det er min. Han tager jo begge mønterne om der. Nej, jeg fik den ene. Woo! Nej, det gør jeg ikke. Manchado, hvor er mønterne henne? Manchild, hvor er mønterne? Sådan, tager den der. Manchild. Hvordan kommer vi herhen? Egentlig ikke. Prøv at lukke mig herhen. Der er helt sikkert mønter derinde til Comginos. Er det en knap, den der? Jeg har trykket på en grøn knap og åbnet den. Nej, men prøv lige at trykke på nogle flere. Jeg gør, hvad jeg kan. I går ikke Comginos, hallo? Kom, Al, hvis du lige trykker på dem alle sammen, så åbner den her der, og så er Comginos klar til at komme ind og trykke på knappen. Så planter vi pumpen. Er du snart færdig? Nej. Altså, der må være en eller anden kode, vi skal trykke. Ja, det er du i hvert fald helt god kode, vi skal trykke? Vi skal trykke en kode. Er der en orange knap et sted? Der er en gul og en grøn her. Jeg trykker på dem begge to nu. Okay, vi skal trykke på en lyserød knap, så åbner den. Lad os prøve at se her. Der er en lyserød herinde. Jeg trykker på den. Der er åbent. Den er åbent. Nej, vi når ikke elevatoren, El. Ej. Og så regnede Ellen det lige ud, og så fik han ikke lov at komme ned. Damn. Så er nu. Sådan, ja. Yeah, baby. Hvem tror, der får os? Jeg trækker det her håndtag. Kom, Keen Gaming er forrest. Du skal ikke trække noget håndtag, jeg skal samle mønter. Jo, jeg skal springe ting i luften. Du får gulvet til at forsvinde under mig, sikkert. Den her. Jeg vil trykke på den der. Nej, hvorfor døde jeg? Det er fordi, du trykker på den der. Alle kunne se, det var dårligt det. Vi har kæmpet til radioaktive suits på. Ups. Ja, det var ikke ups, smart. Ups. Og det kan jeg også se, det er der nogle af de andre, der har. Ja, jeg skal ind igen, Manchester. Hvordan får jeg det? Ved jeg ikke, han havde det lige pludselig. Han er snydt. 100% han er snydt. Hvorfor er der bomber det her? Der er noget tryk på her. Gør vi lige det. Hvor har I fået det der sult fra? Hvorfor løber jeg ud nu? Jeg skal altså ned og se det der igen, det siger jeg bare. Au. Hvorfor får jeg det der på mig? Caution. Radioactive nuclear core. Don't get too close without proper equipment. Jamen, jeg har ikke noget proper equipment, så jeg skal bare ned nu. Jeg kan ikke komme ned, Kim. Nej, det er fordi, du ikke har proper equipment.
Det skal du have, mand. Au, jeg fik en eller anden lige hovedet. Okay, der døde vi alle sammen der. Wow. Vi gjorde det. Vi plantede bomben. Åh, oh, her skyld derinde. Bussen kører. Det var ja. En lidt speciel map, det der, vil jeg sige. Det var godt map. Ja, det er meget glad for det. Det er meningen om, hvad jeg siger. Current map nuke. Okay, så om 10 sekunder drejer sig videre. Jeg har stadig kun 2 tickets. Hvad er det, Kom Kins nye sang, den der? Skribbidibidabababdibdubdubdub. Oh, ja, babe. Jeg har 0 wins og 5 trips. Hvordan får jeg en win? Hvor kan du se wins hen? Tryk på den der. Ej, det tickets, den koster crap. Hvad kan jeg bruge de der dumme mønter til? Hvor kan du se din wins hen? Jeg vil også se wins. Jeg tror ikke bare på butikken. Og så kan man købe kapper, el. Men kan man altså kun få tickets. Lava kapper. Man får sikkert tickets for at vinde. Not enough currency. Jamen, skal der bare have noget currency? Sælg mig noget af det der, mand. Giv mig noget currency. Høj. Så er det der. Hvad sker der nu? Vi spiller paintball. Okay. Jeg er ingen idé om, hvad der sker ved at skyde. Sådan. Jeg skyder bare med, og så bliver den helt rød. Ej, genial. Det er en flot kappe. Åh, hun er vejen der. Han er også meget med det. Sådan. Skyder bare med. Skyder ramme den af eller hvad? Det er slet ikke set. Det er da godt, hvad? Altså, jeg har sådan en sindssygt flot kappe på lige nu, Kom King. Hallo, hvorfor er den eneste, der er på rødt hold? Jeg er da også på rødt hold. Sådan. Skyd de blå på den der. Vi er da langt mere rød, end, end der er blå, altså. Ja, vi vinder den her. Sådan, kom G1, alle de andre 0. Mønter til. Så er der bare mønter til os, kom G1. Hallo, det er mine, jeg har callet dem. Ninja mønter. Nej, det var min, den der. Jeg fik 200. Jeg callede dem. Jeg fik 200. Sej, 200 gold. Jeg fik 200. Jeg har callet dem alle mønterne. Hvad sker der så nu, når vi er færdige? Ja. Færdige. Har du set min flotte kappe? Jeg skød dig lige ud. Har du købt en kappe? Ja. Du skulle bruge ticket. Du har så meget brugt Robux. Vi har 50 tickets, kostede 50 Robux. Jeg tænkte, det var fair. Alle vidste, at Alien snyder. Prøv at se noget helt nu råd. Kan jeg holde en fest. Var det ikke 10? Jo, for se, du kan holde en billig fest. Prøv lige at gøre det. Det koster en dyr fest. Det koster 5. Hvor kan jeg holde den? Jeg prøver at trykke på den, der sker ikke noget. Det kan være, der er nok nogen, der holder fest. Det er derfor, vi har det. Angry Birdman herovre. Jeg skal danse med ham. Oh, yeah. Baby, Angry Birdman. Nej, den spiller det der, din åndsbold. Jeg holder fest med ham alligevel. Den spiller det der. Jeg holder fest med Angry Birdman herovre. Hov, Aztec, vi har gjort det. Nu er det Counter-Strike. Nå, det kan du godt huske, det map. Ja. Nej, hvordan skal vi klare den der? Hvis der er noget, vi er gode til, så er det Obbier. Okay, jeg er død. Ja, det var rigtig god, til Obbier at komme kine, må jeg sige. Det talte ikke. Alle kunne se, hvorfor det der i hvert fald ikke talte. Det talte 100 B. Hvorfor har jeg 4 tickets nu? Det ved jeg ikke. Det var fordi, jeg vandt den anden måske. Nej, jeg tror, det er fordi, nogle gange, så giver man sådan en trøstepræmie til de dårligste spillere. Jeg har en win nu, El. Jeg har en win. Woo! Jeg vil jo også have. Jeg har også en win. Hvordan kan du også have en win? Det var fordi, begge to var på sin rød. Det kan godt være. Så der er 50 vinder og 50 taber. Eller 50 vinder. Nej, vi gjorde det. Det er fedt, det her. Nej, vi må ikke ramme vandet. Nej, du må ikke ramme vandet. Det er en obby. Er det første gang, du spiller et obby? Hvad sker der? Helt vildt lort, der. Jeg var jo inde i templet. Jeg tænkte, det var hellig tempelvand, som hittede alien. Det var det altså. Det stod der. Angry Birdvand. Nej, det var det ikke. Kom så. Jeg holder en fest herinde lige om lidt, så. Vi gør det. Er du kun noget væk? Du skal ikke ramme vores... Jeg har lyst til at sige trailer. Det er det ikke. Jeg er nede i templet nu. Hvad skal jeg tage? Vi skal den vej. Okay, Manchester er super. Du må ikke ramme vandet derinde. Pro tip. Det må ikke ramme vandet. Det er en obby. Jamen, du kan godt være, du ikke kendte til obby her jo. Sådan. Nu er vi nede den hemmelige gang i templet. Var du også der? Nej, jeg faldt ned og døde. Nej. Jeg troede, at du kendte til de der obby her, der kom Kine. Jeg var ved at fortælle noget. Så er det klart, så kunne jeg ikke være fokuseret på, at der var en fælde. Åh nej, kom Kine. Rip, kom Kine Gaming. Der var en fælde, El. Der var en fælde. Var det en kom Kine fælde? Det var en elgefælde. Jeg gik lige en elgefælde. Det var en kom-king-fælde. Nej. Jeg har fået 0 mønter. Jeg får ikke nogen mønter. Sidste gang, jeg var også nede i det her. Nå, det er der, du døde. Okay. Nej, jeg kunne ikke hoppe over. Okay. Gik du i elgefælden? Nej, den rammer bussen, den der. Det var kom-king-fælden. Nej, det gider jeg ikke, det der. Nu,
Det er slet ikke bussen mig. Bussen kører også nu. Ja, det gider jeg ikke. Jeg vil gerne med bussen i stedet for, det har jeg altid sagt. Heller med en bus, end jeg vil ned og dø i et hul der noget. Det bliver du altså også glad for. Hvor skal vi hen nu? Ja. Rush hour! Ej, det bliver godt. Den har vi ikke prøvet i hvert fald. Skal du ikke have dig en kappe? Nej, jeg bruger aldrig Robux. Det er snyd, jeg synes det er snyd. Man kan få bacon hår. Nu går du bare helt amok. Vi skal bare lige se, hvad man kan få her, ikke? Mr. Rexe er inde. Du har ham, der har vandt mit headset. Kan du huske det? Nå, ja. Her der er du. Ja. Her der er du. Fedt, mander. Han er med bussen. Så kører bussen. Man kan købe tricky med smagterne. Jeg faldt af ved brandbilen. Ej. Nej. Hopper du op på din motorcykel der? Ja, gjorde det. Det skal du også bare gøre. Det er nemt. Bare gør det, du bliver glad for. Ej, jeg døde da slet. Ja, jeg døde også. Nej, jeg døde også. Nej. Ikke jeg skulle sluppe dobbelt væk. Nej. Jamen, jeg skal bare med bussen. Det der, det gider jeg ikke. Det snyder hun. Okay, prøv lige at vente på mig ind i bussen. Ja, prøv lige at vente på mig i bussen. Fordi jeg tror, det er tid til noget ganske særligt nu, vel? Ja, jeg sætter mig ned her, og så vil jeg danse samtidig. Det kan du ikke. Det kan jeg. Men vil du, hvad det er tid til? Er det tid til, at vi siger farvel, tror jeg? Det er tid til, at vi siger farvel. Altså, lyd lidt mere engageret, mand. Det er tid til, at vi siger farvel, tror jeg. Ja, det er tid til, at videoen stopper det første i verden. Vi siger jo ikke rigtig farvel, El. Vi siger jo på gensyn, ikke også? Fordi der kommer jo mere i morgen, det ved alle jo, ikke også? Det er rent nok. Ja. Så jeg har også nogle andre videoer, I kan gå ind og se. Altså. Ej, det skal I gøre. Det skal I gøre. Gå over på min kanal. Jeg linker dem lige, så kan I gå lige ned og skrive dem i kommentarer, så skal I ikke kede jer nemlig. Så vil jeg bare gerne sige, tusind tak, fordi I alle sammen tog med. Hvis I kunne lide videoen, like, kommentar, alt sådan noget, lige ned under. Og så siger vi lige igen. Tak fordi I så med. Alien har outro rap til senere. Håber I må ses. I næste afsnit. Hej.